Lad os omskrive 0,0727 til en brøk. Lad os først kigge på, hvad de forskellige pladser hedder. Det her er tiendedelens plads. Det her er hundrede plads. Totallet her står på tusinde plads. Og det sidste syvtal er på ti tusinde plads. Der er et par forskellige måder, man kan gøre det her på. Måden, vi benytter os af her, er at sige, at de 727 i tallet betyder 727 10.000 dele. Det gør det, fordi det mindste ciffer står på 10.000 delenes plads, og vi kan derfor læse alle cifrene som 727 10.000 dele. Lad os prøve at omskrive det. Det er det samme som 727 over 10.000, og så har vi faktisk allerede skrevet det som en brøk, som vi ikke kan forkorte. 727 er hverken deleligt med 2 eller 5. Det er heller ikke deleligt med 3 som samtidig betyder, at det heller ikke er deleligt med 6 eller 9. Det ser heller ikke ud til at kunne deles med 7. 727 er muligvis et primtal, så nu er vi færdige. Svaret er 727 over 10.000.